når jeg laver knive, så handler det ikke om at producere en helvedes masse knive, det handler om at producere de bedste knive. Så derfor så tager jeg de her små skridt, som i princippet er ligegyldige, såsom det her, at jeg planer noget, der faktisk allerede er semi-plant. Men det gør, at kniven bare bliver det bedre at se på, og at jeg er tilfreds med kniven. Hvis jeg ikke gjorde det her, så ville jeg ikke være glad for det produkt, jeg lavede. Og hvis jeg ikke var tilfreds med det produkt, jeg lavede, eller glad for det, så kan jeg ikke stå inden for det. Lige så vel, så hvis jeg har en kniv, som jeg ikke er tilfreds med, så kommer den ikke til salg. Så kommer den til at stå i min rodebøtte, og, som samler støv og rust og alt muligt andet. Men sådan er det, den kommer ikke til salg. Så, nå, videre.